elsker det ikke, han siger. Altså, han elsker vejen, hvor der ikke er to linjer. Altså, ja. Han bruger højere, og den anden bruger linjer. Ja. Ja. Jeg synes, at det er sejt både, det der, den. Det er imponerende. Ja. Var det det der, du skulle have gurt? Ja. Til at pjaske lidt med. Jeg kunne have den i den venstre hånd, men den tror jeg ikke, noget som alt der. Ikke for tæt på de hvide. De er ikke lavet af plastik. Se, det er en rigtig fin stabilitet. Ja, den er godt nok også hurtig. Jamen det er fordi, jeg vil have snuden med, ligesom det. Det ser ud som om, at jeg er på vej ned i Amazonas til den her. Men altså, nu har vi optaget video, og så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Ej, hvad er det der for noget rod, I laver? I tør to mand derovre. Egon, du er fyret. Det er ikke sådan, man bremser i den side, der er. Ja, pas på hovedet. Det er sjældent, man når man er ude i sejl, man siger, pas på hovedet.